I disse dage debatteres fremtidige sygehusstrukturer også i Region Nordjylland. Brønderslev har et sygehus. Hvad er det for et sygehus, vi har? Thomas Krog, det er Thomas Krog fra SF, folketingskandidat, jeg har i studiet. Jamen det er jo egentlig ikke et sygehus. Det er et center for neurorehabilitering. Det kan også være svært at sige. Det er langt ord. Men det er jo et center for hele Nordland Det er stedet i Nordland, hvor man er eksperter på området. Og det har jo været en succes ud over alle grænser. På den måde, at, at det har været med til at højne niveauet på, på neurorehabilitering i hele Nordland. Du siger selv det ikke, at sygehus som sådan, men du mener alligevel, det er vigtigt, at vi har det her hvad skal man sige, sådan tæt ved, lige ved at næsten sygehus eller neurorehabiliteringscenter i Brønderslev. Hvorfor er det vigtigt? Jamen det er jo ikke specielt vigtigt for os i Brønderslev, men det er specielt vigtigt for Nordjylland, at vi har et center, hvor der er fokus på netop neuro rehabiliteringen. Fordi hvis man lægger det ind under sygehusene, så forsvinder det øh, som et, et biprodukt. I stedet for at man her kan have fokus på de mennesker, der er der. Og det er jo det, jeg hører når jeg snakker med folk, der også der har haft deres øh, forældre eller bedsteforældre indlagt at sige, her er der virkelig fokus på hver enkelt menneske. Her er man god til de ting, man laver. og Her er man fokus på det. Og det er ikke på samme måde, hvis man nu vil lægge det ind under eksempelvis Frederikshavns sygehus. Det er jo i regionsrådet, at man debatterer sygehusstrukturer. Hvordan skal man øh, finde de besparelser, som også er der er nødvendige? I det her dag, der snakker man om, at et andet sygehus i kommunen dronning Dronninglund skal lukkes. Hvad betyder det? Jamen, øh, Dronninglund sygehus er en helt anden historie. For der har man netop ikke specialiseringen, som man har i Brønderslev. Og, og derfor øh, synes jeg, det kræver nogle visioner at sige, jamen, som Dronninglund sygehus ser ud i dag, Sådan kan man ikke fortsætte. Vi skal have nogle politikere og gerne både nogen fra kommunen og regionen til at sætte sig sammen og sige, hvad er det så, vi har brug for? Og den der tætte sundhed, hvor man kombinerer nogle af de kommunale sundhedsfunktioner omkring genoptræning og forebyggelse sammen med nogle regionale funktioner, det kunne være, synes jeg, en super løsning i Dronning Lund. Nu er Brønderslev Neuro Rehabiliteringscenter jo sikret det næste stykke tid, to år i hvert fald. Hvorfor bringer du debatten op nu alligevel? For det første er det ikke helt sikkert. Det er det, embedsmændene foreslår i regionen. Nu er der en høringsperiode, og det jeg siger, det er, at hvis ikke vi gør noget nu, og sørge for, at vi faktisk får udbygget funktionen, sådan at den bliver endnu stærkere og endnu bedre i Brønderslev, så ved jeg, at der er mange i Frederikshavn, der arbejder på, at man skal flytte funktionen op på Frederikshavns sygehus. Og så sker der både det, at det forsvinder fra Brønderslev, og at funktionen bliver udvandet i stedet for den specialisering, som det er i dag. Så det er sådan set både dårligt for Brønderslev by og for Nordjylland. Du siger, det ikke er helt sikkert, at der en stor risiko for, at politikeren vil beslutte noget andet, end embedsmændene anbefaler i den her sammenhæng. Altså det håber jeg jo, der er i forhold til Dornlund sygehus. Øh, man kan sige, det håber jeg så ikke i forhold til Brønderslev sygehus her nu, hvor hvor det handler om at sige, det er godt, at det ikke lige skal nedlægges nu i hvert fald, og give os tid til at finde ud af, hvordan er det så, at vi kan løse de problemer omkring øh, bygningen, som er. Fakta er jo, at øh, regionsrådet for halvandet år siden vedtog, at der skulle bygges nyt i Brønderslev. Det hænger så ikke sammen økonomisk, derfor man stiller det i bureau, og du er derfor spørgsmålet om nedlæggelse af funktionen i Brønderslev kom på banen igen. Nu er der fortsat ikke nogen nye bygninger. Nu bibeholder vi funktionen, og så må vi se, hvordan vi kan styrke det. Der er brug for endnu mere, endnu stærkere funktion i Brønderslev, så vi også bliver endnu bedre til det her område i Nordjylland. I hørte her Thomas Kro, folketingskandidat for SF.